Jeg var 14 år, da det skete. I dag er jeg 17, og jeg tænker stadig tilbage på det. Jeg har svært ved at stole på andre den dag i dag. Det er fandme ikke okay. Jeg gjorde det for at gøre hende glad. Hvordan kan man være så tarvelig? Eller hvordan kan jeg være så naiv? Han var altid derhjemme og ventede på mig. Jeg savnede ham, men jeg var stadig bange. Det hele startede med den her ældre fyr. Han skrev til mig, og han fik mig til at føle mig smuk. Han sagde alle de rigtige ting, og vi aftalte, at vi skulle være sammen. Skulle alle hendes veninder absolut lige se mig i et ydmygt øjeblik tilegnet til min fucking kæreste? Et nøgenbillede. Jeg var bange for, at han skulle blive skuffet og vred på mig. Det gjorde han tit om aftenen, hvis han syntes, jeg havde gjort noget forkert. Han fik mig til at føle mig speciel, selvom han kunne få mig til at føle mig så forkert. Når han blev såret, skulle jeg også såres, og det gjorde han tit. Vi lå og kyssede, og jeg blev rørt steder, jeg aldrig var blevet rørt før. Men det føltes forkert, da han rørte mig, så jeg sagde fra. Hvad fanden tænkte jeg på? Hvem gider se på en tissemand? Udenbart hende. Eller var det hendes måde at straffe mig på? Uanset hvad, så har hun ikke ret til det. Han bandt mig til bruseren, stramt om min håndled og tændte for det kolde vand. Her skulle jeg tænke over tingene, indtil han syntes, det var nok. Jeg havde tit blå mærker på både arme og ben, efter han enten havde smidt mig ind i væggen eller slået mig under sex. Han ville bare ikke stoppe. Han var meget stærkere og meget større end mig. Jeg følte mig magtesløs. Jeg følte mig magtesløs. Er det ikke normalt med tillid i et forhold? Det er fandme ikke okay. Det er fandme ikke okay at dele hinandens private billeder. Det havde ikke altid været sådan, men han var blevet meget magtfuld og jaloux. Det var svært at sige stop. Det kunne jeg ikke selv. Jeg havde nemlig brug for hjælp. Til sidst brød min krop sammen, og dem omkring mig tog affære. De hjalp mig til at sige fra, og så til sidst gik jeg fra ham. Min krop, mine regler. Min krop, mine regler. Min krop, mine regler.